Vidste du, at du kan skabe din egen motorcykel ud af pap? Ja, og den fungerer virkelig. Fang store fisk med fiskestangen. Tag dig et lille væsen i et hus. Kontroller dit eget køretøj. Eller giv det et nyt design. Spil piano. Eller bliv til en robot. Du kan gøre alt dette og meget mere med Nintendo Labo. Skab, spil og opdag med Nintendo Labo. Kun til Nintendo Switch.